Tino, velkommen til festen. Tillykke med det. Jo, tak. Der er en begravelse for dig, siden du kommer i det sorteste pus der. Skal jeg så komme med den samme bemærkning, jeg lige havde gjort? Ja, ja, du har en øvelse. Kom nu. Bare sig det igen. Det er fordi, min mål er at sætte dæmper lidt på festen. Ødelægge en god stemning fra start af. Måske komme med et eller andet med, at der er nogen, der har stjålet min punkt. Hey. Jeg skal lige have dig med udenfor. Jeg tror, at vi har et problem.